Hej igen. Så er jeg klar med video 2, hvor jeg viser, hvordan du fylder indhold på den eksamensportfolio, du har oprettet i Blackboard. Vi starter med at logge på Blackboard igen. Så klikker du på Content System-fanen øverst til højre. Her finder du My Portfolios-menuen til venstre. Og her skal du vælge My Portfolios. Nu ser du den portfolio, du lavede, da du så video 1. Klik på pil ned til højre for titlen på portfolioen og vælg Edit. Nu kommer du ind til portfolio-menuen, hvor du kan fylde indhold på og i øvrigt ændre på portfolioen. Når du skal fylde indhold på siderne, skal du klikke på Build the Portfolio. Nu får du et overblik over de 4 sider, der er i portfolioen. Presentation and Course Goals, Introduction, the 5 Selected Portfolio Assignments og Reflection. Ud for hver side er der en beskrivelse af, hvad det er for noget indhold, du skal fylde på de enkelte sider. Når du skal fylde indhold på, skal du klikke på knappen Create New Artifact. Artifact er i Blackboard sprog lige med indhold på en portfolioside. Når du klikker på Create New Artifact, skal du først skrive et navn ind. Lad os starte med præsentationen. Presentation of me. I description-feltet skal du beskrive, hvad det her er for et artefakt. Her kan du for eksempel skrive, at det er indhold til eksamensportfolio. Og det er siden Presentation and Goals. Så er det altid let at finde tilbage til det artefakt, du laver. Når du scroller længere ned, kommer du til den boks, der hedder Content. Det er det, du laver i denne her boks, der bliver indholdet på siden. Her ser du øverst en række forskellige ikoner. Det er en værktøjslinje, du kan arbejde med, når du skal skrive indhold ind i denne her teksteditor, som den hedder. Hvis du klikker på de 2 pile ned over til højre, får du yderligere 2 værktøjslinjer. Når du laver sådan et artefakt, så kan du skrive tekst ind og lave almindelig tekstformatering. Du kan også indsætte et billede, eller du kan uploade filer. Du kan for eksempel lave en lydpræsentation eller en videopræsentation af dig selv og uploade den. Der er mange forskellige muligheder. Det er vigtigt, at du her i din præsentation starter med dit navn. Husk, det skal være på engelsk. Indsæt også her dit CPR-nummer. Sådan så du får identificeret portfolioen som din. Nedenunder kan du så indsætte en beskrivelse af dig selv. Og du har for eksempel mulighed for med klik på 3. ikon i sidste værktøjslinje og indsætte et billede af dig selv. Du klikker Browse My Computer for at finde et billede af dig selv på for eksempel din computer eller et USB-stik. Du finder billedet og dobbeltklikker på det for at vælge det. Nu klikker du Insert, og den spørger lige, vil du ikke indsætte en billedbeskrivelse, men det vil vi ikke lige nu, så vi klikker bare OK. Så er der både lidt tekst, og der er et billede i din præsentation. Scroll ned og klik Submit for at afslutte. Nu kan du se Presentation of Me artefaktet her, som vi lige har lavet, er blevet sat på siden Presentation and Course Goal. Vi kan nu scrolle ned og klikke Submit for at gemme de ændringer, vi har lavet. Lad os lige klikke på View Portfolio for at se, hvordan det kommer til at se ud.
Sådan, nu er der indhold på den første side i min portfolio, som hedder Presentation and Course Goals. Jeg lukker lige fanen med portfolioen for at vende tilbage til portfoliomenuen. Lad os prøve at klikke på Build the Portfolio igen, for at se, hvad andre muligheder du har, når du skal fylde indhold på en side. Som du kan se her, kan du fylde flere artefakter på den samme side. Du skulle jo også her for eksempel beskrive dine course goals. Men jeg vil lige vise, at når du kommer ned til The 5 Selected Portfolio Assignments, er der faktisk krav om, at du skal uploade en pdf-fil med de 5 opgaver, du har udvalgt. Det vil jeg lige vise, hvordan du gør. Du klikker på Create New Artifact, så skriver du navnet, det vil sige The 5 Assignments I've Selected. Beskrivelsesfeltet skal blot være en beskrivelse af artefaktet. Det er ikke selve artefaktet. Sådan. Så scroller vi ned, og så kommer vi til artefaktet. Her kan du give en kort præsentation. Sådan. Når du så skal vedhæfte filen, kan du klikke på Browse My Computer-knappen. Her kommer du ind i stifinder, hvor du så kan vælge den opgave, du gerne vil uploade. Jeg finder lige et eksempel. Jeg finder en pdf-fil her. Der er nok at vælge imellem, kan I se. Sådan. Jeg har dobbeltklikket og valgt min portfolio-fil. Den ligger her. Så jeg scroller ned. Sådan. Og klikker Submit. Nu er mit nye artefakt blevet sat på. På samme måde som jeg gjorde før, kan jeg scrolle ned og klikke Submit. Nu kan jeg klikke View Portfolio. Og så vil jeg lige gå over på siden The 5 Selected Portfolio Assignments, hvor her er filen ganske rigtigt blevet uploadet sammen med artefaktet. Jeg kan lige klikke på den for at tjekke, at den åbner som den skal. Ja, her åbner den i et selvstændigt vindue. Sådan. Jeg lukker fanen igen og returnerer til min menu. Sådan kan du fortsætte med at sige klik Build the Portfolio og putte indhold på. Men hvad nu, hvis du får brug for at kunne redigere i et af de artefakter, du har lavet? Så skal du kigge herover til venstre. Du skal klikke på Personal Artifacts. Her finder du en liste over de artefakter, du har lavet og sat på din portfolio. Men det er altså her, du skal ind og rette dine artefakter, hvis der bliver brug for det. Når du retter artefakter her, vil de ændringer, du laver, altid blive afspejlet i selve portfolioen. Hvis nu for eksempel jeg har lyst til at uddybe præsentationen af mig selv, klikker jeg på pil ned til højre for Presentation of Me, og her klikker jeg Edit. Sådan. Så kommer jeg ind til artefaktet, og så kan jeg fylde mere indhold på. Sådan. Så fik jeg lige skrevet min titel her, og jeg scroller ned og klikker Submit. Nu vil jeg gerne se, om ændringen er blevet afspejlet. Så i menuen til venstre går jeg over til My Portfolios. Her vælger jeg pil ned til højre for titlen på min portfolio, og så vælger jeg Edit. Nu kommer jeg ind til min portfolio-menu og klikker View Portfolio. Og her kan I se, at min lille tilføjelse er kommet med i portfolioen. Jeg lukker ned for portfolioen igen, og lad os lige repetere. Når du skal fylde indhold på, klikker du altså Build the Portfolio. Ud for den side, hvor du gerne vil fylde indhold, studerer du lige beskrivelsen. Hvad er det, jeg skal gøre her?
så klikker du på Create New Artifact, hvor du fylder indhold på. Slut altid af med Submit for at gemme de ændringer, du har lavet. Vi ses i video 3, hvor jeg fortæller, hvordan du deler din portfolio. Held og lykke!